vi skal jo ud og have... Nej. Hvem var det, der skulle starte med at... Det gør jeg, og det gør jeg nu. Var der lige kontakt der, eller hvad? Jeg tror, han havde kontakt. Jeg er til ret til skive. Hvad så, Per? Der var bare din guldrød. Okay. Med. Hvis jeg opfanger en på en rigtig frekvens, så kan jeg komme i kontakt med dem. Der er en eller anden ting. Prøv at snakke til den. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg troede ikke, jeg skulle snakke med den. Jeg troede bare, vi skulle registrere, at der var noget. Og kameraet, det kører. Og vi filmer? Ja, vi filmer nu. Goddag, og rigtig hjertelig velkommen. Nej. Det er